Xi'an. Tog ind her til Xi'an Walled City her til morgen for at skulle se en åbningsceremoni, men jeg tror ikke, den sker i dag, eftersom der ikke rigtig sker noget herinde. Men det er meget flot. Og så var vi heller ikke lige forberedt på, at det kostede 100 kroner at komme ind. Hvilket er okay, men det er altså ikke så billigt at rejse i Kina, som man lige kunne forestille sig. I hvert fald, hvis man skal se en masse ting. Attraktionerne, Så får pengene hurtigt ben at gå på. de er ikke billige. Men til gengæld bor vi på et virkelig luksushotel, og vi har givet 75 kroner per person per nat for det. Ja, så kan være, at vi skal vise det senere. Ja. Lige give en lille tur. Mm-hmm. Der er sædevarme i toilettet, og det skyller automatisk ud, og det hele. Ja, det skyller ud, hver gang man bevæger sig. Ja, altså det er jo, nogle gange er det også lidt for smart til. Men det der med varme i sædet, det er skidt for mig, fordi så kommer man aldrig af. Ja, det har jeg godt lagt mærke til. Hvad har vi af planer? I dag skal vi gå lidt på den der. Der er sådan en bymur, som vi rushede herind for at se en åbningsceremoni, der ikke fandt sted, og troede, at man bare kunne komme derop gratis. Så er der sådan et muslim quarter. Også her? Ja, det skulle være. Der skal vi spise en masse god mad. Ja. Og så om eftermiddagen eller sådan senere på aftenen, så skal vi hen til et sted, der hedder Wild Goose Pagoda. Ja. Og det er dagens itinerary. Ja. Men det sjove er, at der virker, om aftenen i hvert fald, er der mange flere virker som om her i Xi'an end i Beijing. Det er en by, der virkelig kommer til liv om aftenen. Ja, det er det godt nok. Jeg tror, der er mange mennesker her på muren om aftenen. Ja, kan man godt mærke. Der er ikke super mange Nej, det er sådan, ude omkring lige nu. Men, måske lidt ærgerligt, når vi har brugt 100 kroner på, og det så lidt er, ja. Det er måske lidt det forkerte tidspunkt. Ja. Men det kan også noget der med at bare kunne gå uden at hele tiden at skulle. Ja, fordi nu fik jeg jo nogle videoer i går, at der var på den madgade, vi gik på i går, lige ude for hotellet, hvor mange mennesker der ikke var der i forhold til hvor mennesketomt der er lige nu her rundt om.
Godmorgen. Hvis mit pandehår ser lidt fucked ud, så I know. Jeg prøver at gøre noget ved det. Men mit pandehår har bare a life of its own. Vi er på vej til Calcutta-hæren i en lille bus. Ja, vi skal til Calcutta-hæren i dag, og så skal vi videre til Hua King Palace. Ja. Efter det, så bliver vi transporteret tilbage til, hvor vi bor, og så skal vi om aftenen finde hen til, hvor vi skal se et kinesisk show, der hedder, hvad hedder det? Tang Dynasty, et eller andet. Planen i dag er, at vi bare skal gå lidt rundt i Xi'an og tage det lidt, som det kommer. Og fordi vi har haft nogle meget pakkede dage. I går var en rigtig lang dag, men en god dag. Og en lidt for dyr dag også. Lidt unødvendig dyr dag, men en god dag. Mine tanker, my thoughts about Xi'an er mega fed by. Men køleskabe kan de ikke finde ud af. Vitterligt alle butikker, alle 7-Eleven butikker. Hver eneste gang man åbner køleskabet og skal have en kold drik, det er lunkent. Det er lunkent. Og vi har heller ikke noget køleskab på værelset. Så det har jeg virkelig strugglet med, som en person, der har lidt OCD i forhold til, at kolde drikkevarer skal være kolde. Og det har Markus også. Nej, du har lidt. Du har lidt, fordi at du har skulle høre på mit brokkeri omkring det hele tiden. Det er det, jeg mener. Men jeg kan ikke lade være, fordi det er bare for dårligt. Det er ikke okay ikke at have kolde køleskabe nogen steder. Og det er det, jeg har at sige om Xi'ans køleskabe. Jeg har fået en ny t-shirt. 25 kroner. 23 kroner. Nok nærmere. Og de her bukser. Og Helena har fået herrebukser. Ja. Som jeg bare... Der er ikke det, kineser ikke kan sælge en. Og det er ikke Temu-kvalitet. Nej. Det er ordentlig kvalitet. 2 bukser for 150 kroner. Problemet er altid, at jeg har for korte ben til alting. Ikke i Asien. I Asien er jeg en af de... Der er det lavet til dig. Ja. Men alligevel, at jeg kan passe en medium i herrestørrelse. Så stor er det heller ikke. Nej. Den her, du har virkelig ret, den her kaffe smager overhovedet ikke af kaffe. Ja, det smager af mælk. Du har fået kold mælk. Nej, vi sidder foran muren, vi gik på den første dag. Deroppe. Nu skal I se her. Der. The wall. Ny dag, ny taste test. Det her er noget med black sesame. Og det plejer at være godt. Det var i hvert fald godt, den der black sesame dessert, der vi fik tilbage i Beijing. Det er sådan, det ser ud. Kameraet der.
Um, Kedeligt. Jo. Det er mega hyggeligt, fordi så spiller folk bordtennis heroppe bagved. Og det der. Og herovre også. Det regnede lidt i går, men det var faktisk ikke så galt, fordi at alle de ting, vi lavede, Ja, det var indendørs meget af det. meget indendørs, ja. Udover det der Det var heller ikke som, at det var jo sådan noget støvregnagtigt jo. Nå, skal vi lige give en recap på i går? Fordi i går viste sig at være... Det var en mega god dag, og unødvendigt dyr dag også. Men sådan var det. Ja. Men vi har købt billetter til Terracotta-herren og et eller andet palads, og så en forestilling, vi skulle se om aftenen. Og så får man at vide på bussen, at der er et experience center ude ved Terracotta-herren, som koster 268 ekstra. Og der er ikke andet at give sig til i området, end at tage med til det. Så der følte man sig jo lidt tungt måske til at sige ja til at gå med til det, så man ikke bare skulle sidde i lidt over en time og kigge ud i luften. Og det var altså sådan... Vi havde givet, 600 kroner for den dag. Ja. Så det var bare sådan, ja, fair nok, hvis det nu var et lille beløb mere, men det var jo sådan halvdelen af, hvad vi havde givet for hele den dagstur. Ja. Og at de ikke informerede os om, at... Altså, det stod slet ikke på den der itinerary, at de ville stoppe i det der... Experience Center. Så det var man jo ikke rigtig forberedt på. Fair nok, hvis de havde skrevet det, at man ville stoppe der, og det ikke var inkluderet, så kunne man mindst være forberedt på det. Så vi endte med at betale det, og så blev det jo en lidt dyr dag. Men det, altså, showet var også mega godt. Det var mega godt. Det var det. Det var faktisk virkelig, det var bedre, end jeg havde forventet. Og det var virkelig godt lavet. Det var det. Så det er ikke fordi, at det ikke var pengene værd, men jeg ville også have overlevet, hvis uden ikke, at have set, uden at have set ja, det. Altså, fordi der er jo mange ting, når man er ude at rejse, som sikkert er pengene værd og er fede at se. Men hvis man skulle købe dem alle sammen, så vil man jo blive ruineret. Fordi der, altså sådan så, hvis jeg havde fået muligheden for at lave træffe en informed decision, så havde jeg ikke brugt penge på det. Så. Men det var, hvad det var. Ja. Ja. Sådan det. You live and learn. Det har vi dog gjort for til sjæl, det her. Det er meget godt.